Hej og velkommen til Insider Podcast, hvor vi i dag har 3 forskellige interviews med 3 forskellige Blå Blok formænd. En af de Blå Blok formænd, Anton Lange Jensen, skal vi også have en snak med efter hans pressemøde. Vi sidder nu i studiet med 3 talsmænd for 3 forskellige partier. Kan vi lige få en introduktionsrunde, hvis vi starter her? Ja, jeg hedder Willum, og jeg er næstformand for De Liberale Løver. Jeg hedder Anton, og jeg er formand for LKS. Hej, jeg hedder Vilas, og jeg er formand for Frihedspartiet Danmark. Og hvordan korrelerer, hvordan hænger jeres partier ligesom sammen? Jeg hører noget om, at I har indgået en form for samarbejde på en eller anden måde. Vil du fortælle lidt om det, Anton? Ja, jeg har jo skrevet ud til de 2 partier i går, som har været lidt efter mig her tirsdag, og tænkt, vi er jo meget enige i skattepolitik og andre emner. Vi er jo alle sammen liberale, så jeg tænkte, vi kunne lave en koalition og vinde valget over hulehop-tingen. Og hvordan har I andre med det? Hvordan tror I det? Jeg kunne jo godt se det åbenlyse i det, da vi, som sagt, alle sammen er liberale, og nok også egentlig tror på det samme, bortset fra det der med våbenlov. Men det gav mening. Og så tænker jeg bare, at vi skal slå de der, hvad fanden er det, de hedder? Jeg kan ikke huske det. Hula-hop-pigerne. Ja, jeg har egentlig på samme måde, det her med, at vi er stærkere sammen. Og sådan, det er vores metode til at vinde. Okay. Og hvordan tænker I, at jeres samarbejde kommer til at ændre på slagets gang, kan man ligesom sige? Er der noget specifikt mål, I håber at opnå? Jamen, jeg tænker, at vi skal i hvert fald have sat Anton op til at vinde valget. Og hjælpe ham, fordi at vi vil gerne være med til at reagere og lave sådan en form for flertalsregering, hvor vi også har noget magt. Men det er Anton, der er hovedet for det. Ja, og vi vil helt sikkert prøve at få ham i statsministerpositionen. Ja. Og så skal I jo selvfølgelig have de 2 andre, udenrigs og finans, som også er de store poster. Ja. Helt klart. I har jo alle sammen vidt forskellige mærkesager, men hvad er første prioriteten? Hvad er det første, der skal ændres? Lavere skat. Lavere skat, helt klart. Lavere skat i bund. Okay. Ja. Men mange tak for i dag, så. Jo, tak. Jo. Nu får vi... Vi har nu lige fanget Anton Lange Jensen til et privat interview lige efter pressemødet. Det er altså en varm sag, det her. Det er hånden i ilden, det her, virkelig. Det er det. Anton, hvordan gik pressemødet? Jeg synes, det gik meget godt. Jeg fik afværet masser af den kritik, jeg har fået, og jeg har også fået styr på Blå Blok, så folk ved, hvorfor vi er gået sammen, og det er mig, der har kontaktet dem, og ikke dem, der har kontaktet mig. Der er ligesom blevet etableret noget kontrol over situationen, klart. Ja. Følte du måske, at du selv opsamlede noget fra alle de interviewer, der råber en masse ting af dig? Der blev jo igen skudt nogle klager af, omhandlende din såkaldte rejse til Hawaii og jamen, den kritik, jeg sagde jo på pressemødet, det bliver sikkert lagt ud på sociale medier på et senere tidspunkt, med hvor jeg siger, at jeg ikke har været det, og så videre. Jeg har forarvet al den kritik, der er mod mig. Du har aldrig været i Hawaii? Nej. Okay. Var der noget specielt, der skete til det pressemøde, som du gerne vil fremhæve? Ja, det er jo mærkeligt, at alle partierne lige pludselig kom, og så hulehopring. Ja. Det var jo kun medier, det var ligesom pressen, der var inviteret. Ja, og så hulehopring, eller hvad det hedder. De begyndte at stille spørgsmål. Dem tog jeg ikke, fordi jeg svarer ikke på spørgsmål fra partier, jeg svarer fra medier. Det kan jeg godt forstå. Mange tak for det, Anton. Selv tak. Jeg skal videre. God dag. Det var Insider Podcast. Ha' en dejlig dag.